Vi er velkomne hele barn, skal passe sig selv. Hej med jer. Jeg har glædet mig enormt meget til at stå her i dag. For mig der er det en ny begyndelse. Vi står midt i Gellerup og midt i en ny rigtig meget til. Vi åbner Kløverskolen, og hvor er det godt at se så mange børn, medarbejdere, forældre, naboer, samarbejdspartnere og en masse mennesker, der har været involveret i byggeriet. Der har arbejdet utrætteligt på at få det til at lykkes. Og der er jo allerede liv på torvet, der var første skoledag i mandags, ligesom på mange andre skoler. Leg på legepladsen, løb på gangene, præcis som en skole skal være. Jeg synes, det er en fornøjelse at se børn og se voksne være i gang med at finde sig til rette. Og ja, jeg nåede lige at snuse nok rundt op på etagen ovenover til at høre, at så er der også gejst og begejstring, der gør, at det skal nok komme på plads, og vigtigst, I er hjemme. Jeg har selv for en kort bemærkning arbejdet som lærer i Gellerup. Og det gør også det her øjeblik en smule ekstra særligt for mig. Jeg kender områdets styrker og potentiale, og jeg ved, hvad en stærk skole kan betyde. Tilbage i 2019, så det er altså et stykke tid siden, tilbage i 2019, der besluttede vi i byrådet, at områdets børn, de skal have en ny skole, et nyt fritidscenter, og det var med store ambitioner. Ikke kun for skolen, men for et helt lokalområde, der skal have glæde af faciliteterne. Det er 8 år siden, at jeg gik til valg på, at vi skulle bygge en ny skole i Gellerup. Det var ikke alle, der var enige i det dengang, men vi endte med at finde hinanden i byrådet. Der er også gode kollegaer til stede i dag, der har bakket op om det i mange år, og jeg er stolt over, at vi er nået i mål. Kløverskolen er nemlig ikke bare en ny bygning. Det er også en ny måde at lave skole på, en ny måde at undervise på. Det er også en hjørnesten i de store ambitioner for Gellerup. Planerne, hvor vi i fællesskab bygger en endnu stærkere bydel med endnu flere muligheder, mere sammenhæng og med stærke fællesskaber i centrum. Og her spiller skolen